Den har lang kig. Good job. Så har jeg kæmpet dig. Og så var jeg løbet, og hej du, og du kunne ikke finde mig. Nej, du kunne ikke finde mig. Du kunne ikke finde mig. Okay? Du må ikke finde mig. Du må ikke finde mig, okay? Jo. Nej. Det er unfair. Stop. And then close the video. Close it.